Kan du godt mærke, det niver lidt? Ja. Ja, det gør faktisk mere ondt, end at få lavet hullerne. Nå, så det gør mere ondt, når det niver? Det her synes jeg gør mere ondt, end når vi laver dem. Nu skal du at trække vejret. Det er meget vigtigt. Helt ned i maven. Ja, hvor er du god, skat. Og så skal vi dele øreringe også, ikke? Ja, det er godt. Så kommer de her. Sådan. Så er det overstået. Skal bare lige have til at slippe her. Sådan. Kan du give mig en high five? Godt.